Den sidste minidebat, vi skal til, den handler om noget, som vi allerede har prøvet en lille smule, både i det første indlæg, men også i diskussionen med Simon Axen, nemlig byrum uden biler, spørgsmålstegn. Det er jo sådan, at at bilerne stadigvæk præger dagsordenen rigtig meget i byerne, men som det også er blevet nævnt flere gange, er der nye bevægelser på vej, så selvfølgelig er der en diskussion om, hvorvidt man kan fredeliggøre bymidterne og skabe nogle mere spændende byrum. Og er det realistisk at nedlægge et stort antal parkeringspladser i København, og hvordan kommer det så til at præge byen? Lige om lidt kommer Sofie Hæstrup Andersen, der er spidskandidat og må man sige en meget varm favorit til at overtage overborgmesterposten i Københavns Kommune. Hun kommer fra Socialdemokraterne. Hun kommer på besøg sammen med Torben Kusk, som er politisk chef i FDM, som jo som bekendt er bilejernes organisation. Men først skal vi også på det her område se en lille film om mobilitet og biler og cykler i København. Den kommer her. Sådan så Vesterbrogade ud for cirka 80 år siden. Masser af cykler på gaden. Og sådan her ser Vesterbrogade ud i dag. Masser af biler på gaden. Der er virkelig mange cyklister på Dronning Louises Bro, men der var faktisk endnu flere før i tiden. På en eftermiddag i september i 2019 kørte der cirka 2600 cykler over broen i timen. Der blev også talt cykler på Dronning Louises Bro i 1935. Og dengang var tallet næsten tre gange større. Der kørte der 6.539 cykler over i timen. På trods af mange gode tiltag for cyklisterne, er antallet af biler steget støt de senere år. Der er kamp om byrummet, og mange spørger, om der egentlig er plads til det hele. Københavns Kommune eksperimenterer i denne tid med forskellige løsninger, der kan give mere plads til cyklister og fodgængere i byens gader. Og samtidig bliver der drømt store drømme om et helt anderledes byrum med plads til det grønne og de bløde trafikanter. Er det mon sådan, København kommer til at se ud i fremtiden? Og hvor skal bilerne så være? Ja, der er mange spørgsmål. Velkommen til Sofie Hæstrup Andersen og Torben Lund Kusk. Velkommen til. Tak. Sofie, vil du ikke starte med at indføre os i den socialdemokratiske vision for biler i Københavns Kommune? Jo, det vil jeg da gerne. Det er jo sådan i København, at vi bliver flere og flere mennesker. Vi har lige talt om boligpolitik. Og i takt med, at vi bliver flere mennesker, så kommer der også større og større problemer i forhold til plads. Plads til grønne områder, plads til kultur, plads til skoler, plads til ældrecenter, plads til også at leve. Og det gør jo, at plads, det kigger vi på, hvad stiller vi op med det? Og der må vi jo sige, at bilerne i dag, de fylder rigtig meget den plads. 70% af københavnerne i dag, de cykler og har slet ikke nogen bil, men alligevel så har vi indrettet store dele af vores by til bilismen. Og når vi samtidig kigger ned på de områder, hvor der er allerstørst parkeringsproblemer, på Vesterbro, hvor jeg selv bor, og har en delbil sammen med min eks, og på Østerbro, så er det jo samtidig de steder, hvor at fjerdedel af alle bilerne, de bare står på gaden fra mandag til lørdag, og så skal man i sommerhuset. Så vi bliver simpelthen nødt til at finde nogle løsninger, der gør, at vi får fjernet nogle biler fra gaden, og puttet dem ind i nogle parkeringshuse eller under jorden, og så bliver vi også nødt til at give nogle incitamenter til, at flere af os, vi går helhjertet ind på delebilisme, samkørsel, cyklisme eller gå og tage den kollektiv trafik. Og hvad er det så for nogle initiativer i forhold til byplanlægning, som I regner med kan drive den her udvikling? For det er jo ikke nogen hemmelighed, tror jeg, I vil nedlægge omkring en tredjedel af parkeringspladserne. Det er i hvert fald en vej at gå. Det er jo en udvikling, der allerede er i gang. Hvad håber I, at den udvikling kan være med til at drive? Ja, først og fremmest så håber jeg jo på, at den udvikling kan være med til at drive, at vi for eksempel i middelalderbyen eller andre steder i byen vil opleve, at det bliver mere sikkert for dem, der er gående, dem, der er cyklister og bevæger sig rundt i byen, og at der fortsat er plads til for eksempel erhvervsbilismen, som jo er rigtig vigtig, hvis vi gerne vil have varer og mennesker til byen, så bliver vi selvfølgelig også nogle gange nødt til at lave nogle steder, hvor gulpladede biler for eksempel har særlige forhold. Men også, at vi andre steder kan for eksempel sætte massivt ind på også at få nogle grønnere biler, sige farvel til de diesel- og benzindrevne biler i 2030. Mm. Og det kræver altså også en massiv udrulning af for eksempel lynladestandere og ladestandere i de kommende år. Men vi bliver bare nødt til også at gøre det på en måde, hvor vi erkender over for hinanden, at skal vi også kunne leve i byen,
så bliver det jo altså også nødt til at kigge kritisk på, at selv elbiler jo altså også fylder noget i området. Så siger du, at 70% af københavnerne, de tager cyklen. Ved vi så noget om, hvem det er, der kører i København? Altså, vi så lige selv billederne fra de store indfaldsveje til København. Hvem er det, der fylder op på dem? Altså, vi ved jo, at cirka halvdelen af alle københavnerne, der arbejder, de hver dag, halvdelen af dem, de pendler jo ud af København for at tage på arbejde. Og tilsvarende kommer der jo rigtig mange mennesker den anden vej. Jeg så en opgørelse fra Furesø Kommune, hvor det var 20-21%, som pendlede ind til København. Og det mønster vil jo bare forstærkes, hvis ikke vi får styr også på boligpriserne. For så vil det jo blive sådan, at flere og flere lærere, pædagoger, alle dem, vi har brug for til at lave omsorg for børn og ældre og syge i vores by og i hele hovedstadsområdet, de vil bo længere og længere væk, og så vil den der pendling ind og ud, den vil jo bare blive større. Ja. Så for mig er i virkeligheden trafikpolitik jo også boligpolitik, lige så vel som det er klimapolitik. Men før vi tager FDM ind i diskussionen, hvad vil du så sige af fremtiden for de folk, der pendler ind i byen? Fordi det vil vel betyde, hvis man har en fornuftig infrastruktur på den kollektive trafik, at man skal ind og finde nogle anknytningspunkter ude omkring et eller andet sted i fingerplanen og hoppe på noget kollektiv trafik. Hvad vil det kræve af omegnskommunerne? For det er vel også en samtale, man skal have med en hel masse andre mennesker end bare lige sig selv i Københavns Kommune. Jamen, jeg har ikke lagt skjul på, at København har brug for nogle venner. Særligt når vi taler om trafik og trængsel, så har vi brug for i langt højere grad at ikke have en diskussion med os selv alene omkring mobilitetsplaner og alt muligt, hvor vi måske bare skubber trafikken ud i omegnskommunerne, og så kan de leve med støj, møg og røg, men at vi i højere grad forpligter os i fællesskab, som for eksempel da vi nu fik kæmpet for at få automatiseret vores S-tog, så der i fremtiden kan køre S-tog med 5-minutters intervaller frem for 10-20-minutters intervaller. Det er jo et godt eksempel på, at vi begynder stille og roligt at kunne samarbejde om nogle investeringer, der også er til gavn for københavnerne, selvom investeringerne nogle gange ligger lidt uden for København. Så jeg tror, det bliver rigtig vigtigt i de kommende år, at hele den saft og kraft, der findes også i den københavnske forvaltningsstruktur, bliver sat i spil i samarbejde med omegnskommunerne, og at vi også politisk forpligter hinanden lidt. Ja. Nå, Torben, nu er det på tide, at vi får dig med i debatten. Udviklingen går i en retning, og det er, at der bliver mindre plads til biler inde i byen. Der bliver færre parkeringsanlæg, og dem, der bliver, er det vel også færre at antage, at de bliver dyrere. Så hvad siger du til visionen om, at man i højere grad skal pendle ind i byen ved brug af noget andet end sin bil, at den skal stilles et eller andet sted ude i omegnskommunen, måske i nogle park-and-ride-anlæg og så videre? Jamen, det vil jo være en rigtig, rigtig god løsning. Det er bare en løsning, der er sådan lidt svær at øjne. Lad mig give et eksempel. Lige nu er man jo i gang med at bygge Loop City rundt om København. Man er i gang med at lave en metro. Det bliver Danmarks dyreste kollektiv betjening. Når den kommer til at køre, så kommer den til at sluge økonomien fra utrolig meget kollektiv trafik i hele hovedstadsområdet. Og det betyder, at de mennesker, der bor derude, hvor de skal pendle fra, de vil opleve en langt dårligere kollektiv trafikbetjening. Det er allerede i gang med at ske. Så man kan sige, lige nu hører vi politikere, som spiser, gerne vil vælges, som er ude lidt med krabasken og pisken og sige, vi fjerner en tredjedel af de her parkeringspladser, så kan I lære det. Samtidig ser vi en masse sådan lidt egennyttige initiativer med at skabe vækst omkring en kollektiv trafikforbindelse som en letbane. Og hvad er det så, man efterlader folk med derude? Jamen, det er jo en virkelighed, hvor man kan sige, hvordan kommer man derind? Vi ser jo også, som vi har talt om boligpriser, hvor at folk, der ikke hører til de øverste indkomstdeciler, eliten, som nogle af dine partikollegaer skriver fine bøger om, at de jo ikke længere kan være i København. De skal jo pendle ind. Der er jo altså en odysse ind i byen. Og hvordan faciliterer vi den? Fordi vi skal huske på, at en rejse er jo fra A til B, og det er ikke noget, vi kun kigger på endepunktet på B og siger, fint, vi har masser af kollektiv trafik herinde, vi har ladepladser og alt muligt andet, hvis man altså har råd til at købe en elbil, det er ude, hvor man kommer fra. Men det hænger jo ikke sammen. I München, der gør man jo sådan, at der tager man jo nogle af sine, München Kommune, tager nogle af sine parkeringsindtægter og giver dem til omegnskommunerne og siger, prøv at høre, nu får I en pose penge. Prisen for pengene er, I bygger nogle park-and-ride-anlæg, der kan hjælpe os München med ikke at få alle bilerne ind.
Det ved jeg, det her talt med nogle af dine forgængere i Københavns Kommune om. Det vil vi også gerne, men lovgivningen hindrer det. Præcis. Så det er i hvert fald et af stederne, hvor man kan starte, og du også kan starte, kan man sige, med dine kollegaer i Folketinget og sige, her kunne vi måske lige tage det første lille spadestik. Men Torben, hvad er jeres FDM's vision for et nul-emissionssamfund? Fordi der er jo der er et klimapres, som gør, at den her diskussion skal simpelthen speedes op. Så hvad er jeres vision for biler i byerne? Jamen altså, først må vi tage udgangspunkt i, at 81% af trafikarbejdet sker uden for byerne. Og der er ikke ret mange af os, vi har ikke så store byer, at vi kun er inde i byerne. Der er godt nok ikke mange, der kun bor inde i København, og kun er derinde og kører rundt med deres bil. Det tror jeg ikke, man gør. Man har en bil i København, fordi man skal i sommerhus, fordi man skal alle mulige ting. Man arbejder måske i Novo, i Hillerød, hvad ved jeg. Der er et meget lille land med nogle meget små byer. Og det gør, at vi bliver nødt til at se det der transportværktøj som en eller anden one size fits all. Og det er altså bilen, der gør det i øjeblikket, fordi lige så snart man kommer uden for de største byer, faktisk bare uden for København, jeg bor selv i Roskilde, så er det faktisk, altså hvis jeg bor i Roskilde og arbejder i Lyngby, det vil tage halvanden time hver vej med den hurtigst mulige trafikløsning. Ikke? Det er 3 timer om dagen, jeg vil skulle kunne bruge for at rejse 37 km. Men det korte lange er, at vi har jo bilen der, og det vil sige, at vi tror på den teknologiske løsning. Vi skal have, skal vi sige, afkarboniseret, vi skal have hvad hedder det, brændstoffet væk fra de her biler, og det kan jo egentlig kun ske for langsomt. Der må vi så også bare se, at der har vi også noget lovgivning, der står i vejen. Nu får vi måske noget lovgivning, der gør, at I kommunerne får mulighed for at kan gå ind og blande jer og sige, her vil vi gerne have nogle ladestander, men lur mig, det bliver vedtaget en gang til april, hvis vi er heldige, og så skal der laves udbud. Jeg vil love, at der går 2 år, før vi begynder at se ladestander rundt omkring i kommunerne. Lige nu vil befolkningen rigtig gerne købe elbiler, og de står og kigger på nogle ladeoperatører, der simpelthen ikke vil sætte noget som helst op, fordi kommunerne står sådan her og siger, vi ved ikke, hvad fremtiden bringer. Så lige nu, der må jeg sige, der har vi jo nogle hurdles, men der er ingen tvivl om, at forbrugeren vil meget gerne have den der, den fossilfri bil. Ja. Men det er jo ikke nok. Vi skal også have det til at binde sammen. I FDM har vi introduceret noget, vi kalder tage med, som er en samkørselsordning. Fordi altså, en ting er at stå og vente på de elbiler. Jeg skulle hilse at sige, at der er over en års leveringstid på elbiler i øjeblikket, hvis man har en populær model. Men vi gør sådan her. Så kan vi faktisk halvere det. Det er sådan et trylleslag. Ved at lade 2 køre sammen i en bil, så har vi lige halveret både trængslen, vi har halveret CO2-udledningen, vi har halveret den emission, der måtte være lokalforureningsmæssigt, og vi har også gjort den billigere. Ja, så der er faktisk nogle løsninger, ikke? Der sker jo simpelthen så meget, og apps og så videre giver os nogle muligheder. Lige for at blive med det med elbilerne, Sofie, tidligere på dagen fik vi at vide, det er en dum overgangsløsning. Glem elbiler, vi skal noget helt andet. Hvordan har du det med elbiler? Jamen, jeg har det sådan med elbiler, at jeg synes faktisk, at de er en god løsning. Men de laver ikke om på, at de fylder lige så meget som en almindelig bil. Og derfor tror jeg da også, at mange af de gulerødder, der har været for hen ad vejen, altså for at skifte om til en elbil, de gulerødder bliver man jo på et tidspunkt nødt til at kigge på. Altså, fordi, at man må parkere gratis og sådan noget. For eksempel. Altså, det er jo noget, man bliver nødt til at kigge på et tidspunkt, fordi hvis alle på et tidspunkt overgår til elbiler, Så har vi jo et kæmpe indtægtsproblem apropos til at kunne investere, lad os nu sige Folketingets gæres lov, til at kunne investere netop mere i enten i den kollektive trafik, eller investere i nogle bedre løsninger, måske nogle flere elladestander, eller noget helt tredje. Så jeg tror da, at det her med at have en gulerod for dem, der går først, det er rigtig vigtigt, men det er nok også vigtigt, at vi får drøftet nogle udfasningsmodeller igen for det. Fordi ellers så vil investeringerne i vores trafik og trafikafvikling som sådan jo gå i stå i de kommende år, når vi kan læne os tilbage og sige, tak, det var dejligt, nu har vi elbiler, og de fylder lige så meget som altid før, og folk har stadigvæk 2 biler, og de unge, de har købt en ekstra bil til at køre til gymnasiet og deres erhvervsuddannelse, selvom de i gamle dage cyklede og alt det her. Men jeg vil gerne tilbage til det her med samarbejdet. Jeg er jo fuldstændig enig i, at der netop er en problemstilling i hele omegnen, og der er også en problemstilling, hvis man bor i København og arbejder i omegnskommunerne. Og samkørsel er jo noget af det, der er, så vidt jeg husker, er kommet ind i rejseplanen. NaboGo er jo en mulighed for kommuner at komme ind i. Og personligt undrer det mig da selv, at Københavns Kommune ikke selv har taget teten op endnu og opfordrer sine egne medarbejdere til i højere grad af samkørsel. Jeg tror ikke, det løser alle problemer, men jeg tror, at det her med delebiler, samkørsel, elcykler, skal man heller ikke undervurdere, har fået langt flere mennesker til at køre meget, meget længere på arbejde, end de før havde gjort. Og elcyklen rummer det element, som bilen også gør, at man føler friheden til at køre hen, hvor man har lyst til, og i øvrigt parkere langt lettere, end hvis man var kørt i bil. Og så jeg tror, at vi bliver nødt til at spille på hele paletten, hvis vi skal nå et mål om, og det har vi jo i København, og det bakker op om at i fremtiden skal det kun være en fjerdedel af kørslerne i byen, som foregår i bil, hvor det i dag er 30%, så skal vi prøve at få det til 25%. Til gengæld skal der være flere gående, også 25%, flere med kollektiv trafik,
25, og flere cyklister, 25. Og så er der jo, der er jo alle de positive ting. Der er the nudging og så videre. Og så er der de hårde midler, som er færre parkeringspladser. Det kunne også være sådan en socialdemokratisk evergreen som road pricing, som vi har jo haft en holmgang med i en periode. Det var måske lidt præmaturt. Er tiden ved at være moden til en betalingsring? Jeg synes, at betalingsringen havde det kæmpe problem, som jeg i tale sat før, at København simpelthen manglede nogle venner. Altså, vi kan ikke finde på en løsning, der gør, at vi bare skubber en masse problemer i omegnskommunerne, uden samtidig også at lave massive investeringer sammen med dem. Så jeg tror mere på road pricing, altså, og at det bliver for hele hovedstadsområdet. Og jeg tror på, at vi skal have flere kommuner med til at være miljøzoner. Der er masser af omegnskommunerne, der gerne vil være miljøzoner. Giv dem den mulighed, også selvom de har en motorvej bragende igennem sig fra statens side. Så tror jeg også, at vi kunne være med til at finde flere forpligtende løsninger i forhold til, hvad skal det egentlig koste at bruge på vores veje. Men det er ikke noget, vi kan gøre alene i København, selvom at jeg varmt går ind for det. Og så siger Torben det her med kollektiv trafik. Altså, man bliver simpelthen nødt til at give folk nogle alternativer. Det koster også bare rigtig, rigtig mange penge. Metroen har trukket mange midler, men i det hele taget er kollektiv trafik jo bare en udgift, som folk betaler. Så er det jo nærmest kun to strækning, tror jeg, fra København til Aarhus, der giver overskud hos DSB, resten af en underskudsforretning. Ikke? Så hvordan ser investeringsplanen ud for den kollektive trafik, hvis folk skal hoppe derhen? Jamen altså, i forhold til metroen, det er jo en kæmpe succeshistorie. Ja. Altså, metroen er jo dels... Er der ikke flyttet mange bilister? Nej, det kan godt være, men den har godt nok flyttet rigtig meget af passagerer. For eksempel har den jo bundet flere af vores bydele langt bedre sammen. Hele København er blevet bundet langt bedre sammen og skabt nogle hurtigere muligheder der. Særligt for dem, der bor på Amager, og det betyder meget i takt med, at der er blevet flere, der bor på Amager og kommer til at være det endnu mere. Faktisk så er det så stor en succeshistorie, at i 2035 er rørene under havnen jo formentlig for små. Og derfor bliver vi nødt til at udbygge, men det er også vigtigt at sige, at metroen er jo i høj grad finansieret af københavnerne selv. Enten ved jordsalg, eller ved salg af nogle tidligere aktiver, man havde. Og dels så har Københavns Kommunes Borgerorganisation jo selv betalt for eksempel for Sydhavnsmetroen. Jeg tror da, at hvis vi skal udbygge den kollektive trafik i de kommende år, og det skal vi blive ved med, mit mål er, at vi både får mere metro, også gerne eventuelle letbaner eller BRT-løsninger, så tror jeg da, at det er noget, vi i højere grad også skal diskutere og drøfte med omegnskommunerne, sådan så at vi ikke kun gør det for københavnerne, men vi gør det for at bygge og binde hovedstaden endnu bedre sammen også. Ja. Torben, I er ved at være ved vejs ende, men lad mig lige spørge til, hvad I gør i FDM for at understøtte hele den her udvikling, alt det der app-baserede med samkørsel osv., altså at dele biler for den sags skyld, også bruge de biler, der er på en smartere måde. Altså, vi har puttet millioner af kroner i Tag Med, som er en konkurrence til Nabogo. Nabogo er rundt til kommunerne og får penge derfra. Vi går selv ind og putter penge i det og forsøger til at vejebringe lidt. Men vi møder jo en politisk virkelighed, hvor du må leje din lejlighed ud, du må leje dit sommerhus ud, hvor du har en meget stor beløb, du ind må leje ud skattefrit. Formaster du dig til at gøre samfundet en tjeneste, åbne din bildør, tag en med, så falder skattehammeren lige med det samme. Du må tage 70 øre, ikke? Altså 7 kroner for 10 km. Det er det, du må tage. Og der er meget rigide regler for det. Så vi skal jo først og fremmest have ændret nogle skatteregler, sådan så man kan sige, at det overhovedet må være muligt at få lidt penge for det. Og man kan kigge til Frankrig. I Frankrig har man integreret det. Der er det faktisk sådan, at Movia eller andre trafikselskaber, de må faktisk gå ind og subsidiere den her trafik. De begynder at give passagerer et tilskud, der for eksempel har rejsekort og sige, i dag bruger rejsekortet, men til at frabringer trafikken. Det kan være en samkørselsbil. Så nu har en rejsekort, så får du lige 20 kroner i dag til, at du kan bruge dem i en samkørselsbil. Fordi så sparer vi den bus ude fra det område, vi i øvrigt ikke har råd til at busbetjene, fordi vi skal have en letbane i Ring 3. Ikke? Så man kan sige, på den måde er der nogle helt små ting, som man kan gøre, og hvor I også i kommunerne kan gøre en stor forskel. Blandt andet med at få jo jeres egen, jeg ved fra regionsgården jo i Hillerød, der har I jo brugt en af samkørselstjenesterne, I havde ens før selv. Men altså kommunerne har en stor rolle i at gøre det her. Men jeg vil godt lige knytte et enkelt lille ord til det her med road pricing. Det lyder for jættende. Bilisterne betaler 50 milliarder om året i afgifter. Så nytter det jo ikke noget, at man kommer dansende med et ekstra afgift rundt omkring en by eller et område. Problemstillingen er, at vi får så mange penge ind for de her bilister landsmæssigt, at det nytter ikke noget, at man så siger, at øvrigt, hvis du så er uheldig at bo i Københavnsområdet, så skal du lige betale en ekstra dummebøde. Der er nogle elementer der, hvor man kan sige, at hvis man skal lave road pricing, så bliver det landsdækkende.
Og selv der bliver det et problem, fordi det skal jo være dyrere at køre i Hellerup end i Hanstholm, fordi der er meget mere trængsel i Hellerup, i hvert fald på flere sider af dagen. Ikke? Så man kan sige, der bliver en masse politisk tension her. Ja, så det er ikke bare lige, og det er også derfor, vi jo skød det ned med Exocet-missiler dengang, der ikke kom en god løsning i morgen. Eller det gjorde der faktisk nogle busser. Men man kan sige, vi er meget lidt begejstret for, at det er et add-on, men vi er i FDM meget begejstret for at tale bredere og sige, måske skulle vi se på en helt anden måde at beskatte bilismen på. Og nu har vi jo elbilerne, der mange af dem kører uden afgift, så nu har vi et window of opportunity til at gøre nogle ting. Og så tror jeg, at samarbejde for tværs, og jeg er rigtig glad for at høre, at det er sådan en multimodal tilgang, der skal til. Ja. Og så lad være med at skræmme alt for mange med at sige, at nu kommer alle parkeringspladserne væk osv. Vi skal have folk til at gå med. Det er walk the talk, ikke? Vi skal ikke have gule veste som i Frankrig. Vi skal have jeres politikere til at vise vejen, men gør det på en måde, hvor vi, der skal gå vejen, vi tror på det. Jeg vil sige, at, vi gør det jo gradueret. Det er jo ikke sådan noget med fra den ene dag til den anden at fjerne, jeg ved ikke, tusindvis af parkeringspladser. Jeg tænker på til gengæld på, at vi skal være meget mere modige og prøve ting af i praksis. Altså simpelthen ligesom man har gjort i sommer i middelalderbyen. Man har også gjort det i Aarhus flere gange. Lave nogle områder, hvor man i en periode prøver af og siger, hvad vil det ske, hvis der kun må køre ikke fossilfri eller fossilfri køretøjer i det her område? Eller hvad vil der ske, hvis der ikke må være parkering, men kun erhvervsparkering? Hvad vil der ske, hvis vi inddrager det her område til noget mere grønt, noget mere udliv osv.? Og så lad os se, hvordan det rammer ind i hverdagen hos folk, inden vi træffer endelige beslutninger. Det tror jeg er en rigtig god idé, og jeg glæder mig til at samarbejde med FDM om at finde på de gode værktøjer til at omlægge altså skatter og afgifter. Det bliver jo ikke mit bord at skulle kunne træffe beslutning om det, men jeg tror da, at det er rigtig vigtigt, at landets allerstørste kommune, og meget gerne også med Frederiksberg, der ligger inde i midten, og omegnskommunerne i det hele taget, at være med til at byde ind. Vi har masser af beregningskraft, vi kan lægge ind. Vi har masser af data, vi kan spille ind. Og lad os drøfte ordentligt, fordi road pricing, er jeg enig i, giver jo kun mening, hvis man kan bruge det til at reinvestere i noget bedre trafikafvikling, og der bliver grønnere og mere klimarigtigt, og som samtidig får borgernes hverdag til at hænge sammen. Yes. Der er rigtig meget at snakke om på det her område, fordi det er noget, der præger vores byer rigtig meget. Men det bliver spændende med de små laboratorier rundt omkring i byen, og det er faktisk lige akkurat det. Dem, der sidder i den her sal, skal nu, de skal rundt omkring små laboratorier i byen. Så tak til jer to, Torben Kusk og Sofie Hestrup, fordi I gerne ville være med. Tak.